kig børn herinde. Goddag, julemand. Er der nogle søde børn? Ja, kom. Goddag. Kom indenfor. Må man komme indenfor? Ja, værsgo. Det er fantastisk. Mand med ind i stuen. Det var julemanden, hvor spændende. Nu er det eftermiddag. Det behøver du nu ikke. Kom så, kom ind i stuen. Kom indenfor. Jo, tak. Må vi se, om der har været nogle søde børn? Jamen, jeg går da igen, for der er fyldt med gaver. Hej, julemanden. Hey, hva'? Sikke mange gaver. Har I nogen til mig? Nej. Jo, faktisk har jeg da en lille gave til julemanden. Nej. Er der en lille ting til julemanden? Det var vist meget heldigt, hva'? Skal vi se, hvad jeg har? Jeg skal lige høre. Er der nogen? Han er sød. Er I helt sikre med det? For der er kun gaver til dem, som har været søde i år. Det har vi. Der må der være mange til mig. Hvad hedder du? Jeg hedder Gavin. Okay. Husk at være sød, ja. Har du været sød i år? Ej, må vi se. Hvad vi kan finde, Det er godt nok en fin julemand, hva'? Hold da op. Jo, er der travlt. Jeg er meget travlt. Skal jeg hjælpe dig med at se, hvad der står? Emma til på denne her. Det var ikke dig. Hvem hedder Emma? Det var dig. Værsgo. Har du været sød, Emma? Ja. Er du sikker? Det var heldigt. Så må du godt ud. Ja, gør det. Okay. Så ser vi, hvad der står. Der står til Anna. Det var heller ikke dig. Er det dig, der er Anna? Så står der til Garvin. Var det dig? Ja. Ej, hvor der er fyldt. Øj, der var en til. Det var godt nok heldigt, Den er til mig. Ja, den er til mig. Den er til morfar. Til julemanden fra Oliver. Nej, hvor var det godt. Nej, nu var I åbne. Så må I åbne og se, hvad julemanden kommer til. Synes I ikke, vi skulle give julemanden sådan en med hjem? Så han kan bruge sin gave. Nej, jeg må ikke have sådan en. I din æske. Har I fået det af julemanden? Ej, hvor er I heldige. Har I også ikke sagt tak til julemanden? Oliver. Ej, hvor var det heldigt. Du skal lige sige tak til julemanden. Selv tak, Oliver. Og hvor var I I kan heldige. være nogle rigtig søde børn. Så kommer jeg jo måske igen til næste år. Det vil vi gerne have.